God søndag. Jeg har ved at uploade mit trolleybox. Den kommer så til at hedde trolleybox nummer 1. Så jeg kunne godt bruge sådan en transportvogn, sådan en jeg selv bygger. En meter lang og 70 meter bred. Så ved jeg ikke om jeg tegner det med 9 hjul. Det har jeg, fordi hvis man skal sidde, nu vejer jeg over 100 kilo, hvis man skal sidde på sådan en. Altså sådan en kan holde til 150 kilo, op til 250 kilo, rent på hvor tykt man bygger den og hvor mange og sådan noget. Det er klart, nu er den ikke særlig lang den her. Så man kan sagtens sidde på sådan en der. Man laver sådan en vogn her, der er en meter lang og 70 cm, så kan den komme ind og ud af sådan en dør her. Så og der er så nok lidt svær, og så man kan skubbe med den. Nej, det er ikke sådan, den holder. Hvis man trækker en snor, så gør den jo sådan her. Så man kan trække sådan en ud. Så har man jo også taget 20 kilo på ondt i ryggen. Jeg kan ikke bare sådan sætte mig. Jeg tænker bare lige sætte mig ned på sjov skyld. Så man kan sagtens sidde på sådan en. Så en, der vejer over 120 kilo. Sagt holde til min vægte. Jeg skal også kunne komme op igen, ja. Om jeg kan sådan sætte mig. Jeg kan ikke gøre det, fordi jeg er jo helt ødelagt i ryggen og så. Men jeg kan ikke gøre det, fordi jo, så skal jeg ned og sidde på gulvet først. Så skal jeg ned og sidde først på gulvet. Fordi jeg har ryggen der. Så skal jeg op på den her. Det kan jeg ikke bare så vidt, fordi mine arme er over det defekt. Så skal jeg op på sådan en her. Så jeg kan ikke rigtig gøre det, fordi min arm er jo, har skadet arme jo. Så jeg kan ikke sådan lige sætte mig op på sådan en. Jeg kan ikke gøre det, fordi det er godt, at det vipper. Hvis jeg ikke sætter mig lige op. Så det skal jeg have hjælp til, også til at komme op og sådan. Nu er jeg 120 kg i den her. Så jeg skal op og støtte mig på den måde der. Det er jo et problem, hvis man falder på gaden, at man står nok at rejse sig op, ja. Altså hvis man skal rejse op og falder, så skal man op på sine knæ på alle fire først. Så er noget at støtte sig, men der er der jo ikke, hvis man falder ud i ude på en sti ude i naturen, så er der ikke lige noget, så skal man have et træ eller noget andet. Men sådan en, jeg kunne godt bruge sådan en. Og så kunne man jo lave bare, der var sådan en kant der på 30-40 cm, jamen så kan du stå ølkasser på og sådan noget. Så du skal bare kunne komme ind ad døren, jeg kan også tegne pladen der. Og det er jo så tegnet nu, jeg kan tegne den hurtigt der. Så, men altså det bliver alt for kompliceret med at lave sådan en boks med 12 hjul, som man kan trække ud og en millions ting, som man kan skyde ind i hinanden og sådan. Det der med en boks, det må bare være sådan en boks, som bare har det mål der, så kan man jo så prøve. Man kan jo prøve, og man kan gøre skyde siden ud 10 cm og sådan noget. Bare det lige, man kunne få 20-30 cm mere plads i siden, der kunne gøre rigtig meget. Så vil jeg pakke alt det der sammen, jeg har lavet. Så vil jeg jo kigge på sådan en kæmpe, sådan Samsonite kæmpe trolleykuffert. Så hvis det skulle være en trolleybox, så er 70, så er det meningen, at man skulle kunne vippe den op. Man skulle
kunne vippe den op på siden og så trække den. Gå med den sådan der. Det bliver nok lidt svært, hvis den er meter høj og vejer 30 kilo eller sådan noget. Så det er min originale trådeboks her. Nej, det bliver for kompliceret, at hvis man skal begynde at kunne udvide og sådan nogle ting, men det kan man det bedre gøre det, når man har det. Det er så min trolleyboks nummer 1. Det er så min, altså hvis man er for ser mange videoer på YouTube, også med hjemløse og sådan noget. Så, men det er så lidt min hjemløse, der er med sådan en kæmpe trækast der på 1,5 meter lang og 1 meter bred og sådan noget. Det duer altså en kæmpe trækast. Jeg skal være lidt diskret, så det er jo bedre at have sådan en lille miniboks og sidde inde i en ting. Og ligge på fortov på en papkasse og så. Lave sådan en stor boks, der ligner en rygsæk. Det var sådan en ting, der var i scenen. Det skal være sådan lidt minimalistisk, men altså måske også kunne sidde i. Altså på sædet og sådan. Og ret op med sin ryg, skal man have cirka sådan en meter. Så altså, hvis man sidder ned her, hvis man sidder der, der skal være sådan en meters pinde. Altså hvis man sidder, også, plus skal man så også sidde på land, og skal ikke sidde, eller man sidder på en madrasse eller sådan. Så 80, 90, jeg skal minimum have 90, nu gør jeg meter, så fordi så er der plads, så man kan gøre sådan her, man kan rejse op sådan her, også sådan en skummadras der på 10-15 cm, sådan en skummadras fylder jeg også i bredden, hvis man skal have noget på. Så lad os bare holde os til en meter, fordi jamen, så er der også plads til, man kan lige sidde sådan der på hovedet. Så jeg kan bruge, men nu har jeg kun afsat plads til en ekstra del af videoen. Så man kan bygge sådan en plade selv, man vil helst have den så bred, men altså den skal også, hvis man skal trille igennem døren, der skal også være lige et par centimeter, når man drejer rundt og kommer ind ad sådan en dør. Nej, så man blev inviteret hjem hos nogen, så kan man tage sin boks med ind i der gennem deres hoveddør. Hvis nu vejet højst under 20 kilo, så kan man jo så bære den op. To mennesker kan jo lige bære den op og trapper, man kan også godt sætte 20 kilo og sådan noget. Så der skal være sådan nogle håndtag på, det må man lige finde ud af. Så jeg er ved at være træt nu, jeg har ikke 20.000 kroner til at bygge sådan en. Jeg skal bruge 9 hjul, de koster så måske 1.500 kroner stykket. Det er jo så ja, 9 gange 150, det kan ikke det er over 1.500 kroner så. Så man kan starte med at bygge selve pladen, altså selve transportvognen, den kan jeg bruge selv. Så det kan jeg lige tegne igen. Jeg synes ikke bare det samme, jeg har tegnet der, så vi bruger en hjælpestreg. Lad os bare holde os til de der 70, fordi der er kun 70 bredden, så kommer der 1,5 cm ude på siden, når man putter plader på og bolde og nødtræk og sådan. Ja, så kommer der 1,5 cm ude på siden, så bliver du så 73 eller 73 eller sådan. Så hvis nu døren er 7, så er der ikke noget, der er et par centimeter luft, man skal have sådan en boks igennem sådan en dør. Så om det er bedre og nemmere, det er nemmere at
Det er nemmere, jeg kan vise det, når jeg har pladen. Så kan man forstå, hvad der er, jeg vil. Lad os bare holde det, fordi det er bredden. Bredden er kritisk. Og højden skal bare være, det skal være sådan lidt diskret. Det skal ikke være sådan, at man kommer over med sådan en kæmpe kaster på 1,5 meter høj eller sådan. Så det gør ikke noget, den er lidt ekstra høj, så er lidt ekstra plads i hovedet, så man ikke føler sig sådan helt mast. Men der er så bare ikke meget plads i siden, 70 cm. Det er jo så udvendige mål, eller indvendigt, det finder man ud af, når man bygger. Ej, 68 cm er ikke særlig meget fra skulder til skulder. Så hvis man sidder sådan helt klemt, det er bare et spørgsmål bare på 10 cm mere. Det er det, jeg tænkte på, fordi man kan udvide bare kanterne bare 10 cm hver. Sådan at man har nærmest ligesom en seng 90 cm, så kan man sidde sådan her også lidt og tage en jakke på. Så. Altså husk, der var en meter bredt indeni. Så kan man sidde og bedre sig med sine arme sådan her. Hvis man skal have en jakke på eller et eller andet, så gør man jo sådan der med sin skulder og sådan. Så med det må man prøve sig frem med. Det kunne også være længere end en meter, den der plade der, men så er det noget andet igen, så er vi oppe i den anden boks, så er vi at lave den. Så synes du skulle holde os til de der 9 uger. I stedet for 4 hjul. Altså normalt vil man lave sådan en plade der. Altså normalt vil man lave sådan en plade der. 70. Men det har de jo så også der på det vi kiggede. Der havde de sådan en der var 80 cm bredden. Og 1,20 meter lang og sådan noget, men der er også tyk, og der er også stålplade på. Så jeg har sådan en stålplade, koster altså flere tusind kroner. Ved du hvad, nu er noget splitter video, nu til at lave min næste. Så her må vi stoppe nu. Så det bliver sådan en træplade på 2 cm eller sådan. Så der kommer så 9 hjul på min. Kommer det sådan plade der med 9 hjul på. Så jeg skal købe 9 hjul og så en plade der på 1 meter gange 70. Jeg må prøve at starte med den. Og så bygge et eller andet boks på. Det kan også godt være, at 4 hjul er nok. Eller man kan sgu ikke lægge 9 hjul. Måske nok at bare putte 2 ekstra på der. Og en i midten. Kan måske nøjes med det. Det er der vægten er. Så kan nøjes med 2 hjørnerne. Så 2 i midten af en, og så springe de 2. Så det er 7. Nej, så sådan der kunne man også gøre det. Så, men der skal så lige, Mina, jeg synes, du skal stoppe med det her nu. Og så laver jeg noget andet, lige lægge, så må jeg lige tænke over, hvad jeg gør. Så det bliver bare 5 dele nu. Jeg har ikke 20.000 til at bygge sådan en der nu. Så de der hjul, de vejer på 100 gram stykke. Det bliver selvfølgelig lidt, men til gengæld så bliver den så også meget mere robust. Når der er 9 hjul på, så kan den tåle meget mere vægt. Pladen bukker ikke så meget. Så det bliver så bare noget dyrere og lidt tungere. Så til gengæld er den så stivere.